Loki, hvad går du sådan og laver? Lidt forskelligt. Jeg er meget interesseret i magi, og en gang imellem, du ved, overtage et par forskellige verdener. Det lyder slet ikke interessant. Og hvem er du så? Master Roshi. Og hvad laver du? Er du sikker på, at du gerne vil vide det? Nej. Og hvem er du? Jack English. Aha. Og hvad laver du? Jeg går på eventyr. Jeg synes faktisk, vi har noget rigtig uinteressant heroppe. Jeg skal ikke bare sige, at... Nej. Måske en senere. Har vi fået valgt en, Sita? Ja. Jeg ved ikke, hvilken rækkefølge anyway. Dog. Første gang, vi laver sådan en her. Awesome. Så vi har en smuk satan lige her, som, jamen du stiller bare spørgsmål til vores første kandidat. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg tæller ikke længere. Et par 100.000 år. Og til den næste kandidat skal jeg nok også svare Lad på os det. bare sige 90. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan huske. Hvordan har du det med nuttede ting? Nuttede ting. Så længe de knæler for mig, så har jeg det fint med dem. Bare jeg kan røre ved det så meget, jeg har lyst til. Så længe de ikke bare lige pludselig forvandler sig til en monster. Hvordan har du det med at danse? Jeg kan et par oldnordiske folkedanse, men jeg har aldrig været så forfærdelig vild med dem. Vi skal bare danse tæt. Det gør jeg hele tiden. Hvordan har du det med farven pink? Jeg foretrækker andre farver. Når du mener farven på dit undertøj. Jeg kan meget bedre lide grøn. Vil du giftes i den nærmeste fremtid? Tja, det kommer så meget an på, hvem det er, jeg skal giftes med. Jeg er frisk. Altså nu er jeg jo sådan en typen, der godt kan lide at prøve lidt forskelligt, men altså... Er du adelig? Det var et nej. Ja, jeg er adelig. Nej. Det tror jeg ikke. Hvordan har du det med blondine? Hvad var spørgsmålet igen? Hvordan har du det med blondiner? De minder mig om min bror. Pink undertøj og blondine. Jeg er frisk. Altså en af mine bedste venner er blondine, ikke? Hvilke egenskaber foretrækker du fra en pige? Gentag det. Hvilke egenskaber foretrækker du fra en pige? Nu gerne være op for prøve lidt. Gerne være lidt af en prankster. Du må gerne, jeg bryder mig ikke om kedelige piger, lad mig bare sige det sådan. Og du skal ikke have noget imod at snyde og lyve og tage over verden. Du skal kunne lide at stå i køkkenet med kun forklæde på. Piger må meget gerne være eventyrlysten. Så kan vi gå på eventyr sammen. Beskriv dit udseende, altså hvordan du ser ud. Mit udseende? Jeg er høj. Jeg har tilbagestrøget sort smukt hår, der glinser i solen. Jeg har en elegant, lang læder
outfit lavet af det fineste lavet af de fineste skrædder i Asgård. I'm the hottest student on planet Earth. With a white beard. Jeg ser da dejlig ud. Hvordan vil du gøre mig glad? Gentag det. Hvordan vil du gøre mig glad? Jeg foretrækker, at du gør mig glad. Deltager nummer 2 er ude af stand til at svare på dette spørgsmål. Jeg har da masser af måder at gøre folk glade på. Så hvem vil du gerne på date med? Nummer 1, eller nummer 2, eller nummer 3?